Du var trofast og ærlig, håndfast og kærlig. Det tænker jeg nu på, så derfor, kære lille penis, kære lille penis, tillykke med din fødselsdag. Rikard! Rikard! Jeg stopper dig, Rikard! Jeg stopper dig! Henning! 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 Undskyld, jeg afbryder dig. Det ved jeg godt. Er mig irriterende. Det er helt i orden. Det er jo dit studio, ikke? Ja. Du ligner en million, Rikard. Gør jeg? Det er jeg også lige tjent en. Ja. Hold kæft, hvor er det godt at se dig, Rikard. Man bliver i så godt humør af dig og din musik, og hele din approach. Sådan er Rikard. Ved du hvad, du... jeg er vild med den melodi der. Ja. Jeg tror, den kan gå hele vejen, den her, Rikard. Det tror jeg sommer også. Den er lige øjet, føler jeg i hvert fald. All the way to the top, Rikard. Helt op på toppen. Ja. Det er number one. Den hitter number one. Number one, du. Ja, det tror jeg også. Hold kæft, hvor er det godt. Men Rikard, jeg er nødt til lige at tale lidt ud af posen her. Ja, selvfølgelig da. Det er en fødselsdagssang, du har lavet. Det er en fødselsdagssang, ikke? Ja, det er det. Men altså, det er lidt underligt, at det er en fødselsdagssang til din penis. Jamen, det er jo fordi, det er min penis fødselsdag, ikke? Jamen, så har du vel også fødselsdag? Nej, min penis har fødselsdag 2 måneder før mig. Og jeg tror, det er i marts, den har fødselsdag. Jeg har fødselsdag i juni, sidste juni. Har I ikke fødselsdag samme dag, Rikard? Nej, vi har ikke fødselsdag samme dag, og mine fødder har fødselsdag sidst i efteråret, sidst i november, 24. november, så vidt jeg husker. I må da være født samme dag, Rikard. Nej, vi er født hulter til pulter inden for samme år, men mine hænder er født lille juleaften. Det er meget sjovt at tænke på, ikke? Blev din krop, så at sige, født en masse forskellige dage? Ja, jeg skal købe en gave til mine hænder. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvad jeg skal købe. Har du en god idé? Et par handsker. Den var god, den ligger lige til højre benet, om jeg så må sige. Ja. Nej, det købte jeg sidste år. Jeg skal finde på noget andet. Okay. Måske et par sokker, jeg ved ikke, for at lave lidt gas. Ja. Rikard, nu tænker jeg bare lige, det er fordi, hvis det nu var en anden end penis, der havde fødselsdag. Ja. Altså, mormor. Hvad? Mormor. Mormor? Mormor? Ja. Min mormor? Ja, din mormor. Nej, det går sgu. Jeg har ikke set min mormor i 30 år nu. Lever hun stadig? Hun lever stadig i bedste velgående. Hun er vel, hun må være 104-5-6 år nu. Jeg solgte hende en bil for 30-35 år siden, men jeg så aldrig penge for den bil, så gad jeg simpelthen ikke at se hende mere. Nå, okay. Er hun glad for biler, eller hvad? For søren da. Hun er meget engageret. Hun kører rally ned i Belgien. Som 104-årig? Ja. Så har hun sgu da fortjent en fødselsdagssang, Rikard. Ja, det kan da godt være. Vi kan da godt lige prøve det så. Hold kæft, hvor er det fedt at arbejde med dig. Det er så dejligt at arbejde med dig her i København. Rikard, ved du hvad? Vi kører den ind med mormor. Lad os lige prøve den med mormor, ja. Henning! Kære lille mormor, kære lille mormor, tillykke med din fødselsdag. Ingen som du har fortjent det. En dag med fest og solskin. Nej, det kan jeg simpelthen ikke. Det hænger ikke sammen. Stop lige, Henning. Henning, stop lige det der. Stop lige. Jeg ved ikke, hvad der sker med mig, men jeg kan ikke gennemføre det her. Altså, jeg føler sådan noget suser rundt i hele min krop, og jeg får det fysisk dårligt af det her. Er der for mange følelser involveret, Rikard? Der er for mange følelser i klemme med det her. Fair nok. Respekt. Rikard? Ja? Vi lader den ligge der. Ja. Simpelthen. Lad os lige lægge mormor væk. Ja. Ved du hvad, det har meget mere kant med penis. Det er mere udfordrende og farligt. Vi kører den ind med penis. Skal vi køre den ind med penis? Jeg synes, vi skal køre den ind med penis, Rikard. Vi er... Gutter minder, altså. Ja, I kører bare. Det er godt, Henning. Kære lille penis, kære lille penis, tillykke med din fødselsdag.